goddag og rigtig glædelig jul. Så er det tid til at trække stikket og lige puste ud og sætte sig ned og lige slappe af et øjeblik. Jeg ved, jeg ved ikke, jeg ved ikke, kan I genkende den her følelse? Har I også den her følelse af, at man skammer sig over, at man kan slappe af? Altså, men jo bare med alle de der vilde ting, der foregår ude i verden. Krigen i Ukraine, der har havnet et eller anden fucked up stalemate, og øvet mister fokus, fordi nu sker der absurde uhyreligheder nede i Gaza. Det som fordi verden er så har man brug for ferie og for at tabe ud, men samtidig så har man en dårlig samvittighed over, at man godt kan tabe ud af virkeligheden. Altså, det er jo et sygt privilegium. Altså, hvad, hvad er det modsatte af FOMO? Altså, øh, skyldfølelse over at kunne tabe ud. Guilt of being able to tab out. Gobato. Jeg har gobato. Krigen i Gaza og krigen i Ukraine og vores vægelsen omkring begge dele viser jo bare sådan absurd tydeligt, hvor privilegeret vi har det i vores del af verden. Jeg så flere steder, at man omtalte, at Vestens støtte til Ukraine vaklede, fordi vi, citat, var krigstrætte. Krigstrætte? Vi er ikke i krig! what the fuck? Hold kæft, for det stedet. Så sidder vi så bare her, nej, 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 det er hårdt at høre om, at der er nogen andre, der er i krig. Åh, jeg bliver helt træt af det. Nej, du skulle tænke på, at jeg var nede i informationsskyttegravskrigen hele tiden. Altså, for helvede. Hold kæft for det. <lødelsen> vi sidder lige bare helt tykke på vores sofa heroppe. op, job hot style, og har bare en pose ostepops liggende i hver ende af sofaen, fordi vi nød jo at skulle rejse hele overkroppen op for at indtage en mængde af kalorier, der er i direkte strid med Genève-konventionen. Det er for sygt, mens der bare er rigtige mennesker, der er en rigtig krig i 20 graders frost i en skyttegrav for at prøve at redde deres land, og vi lægger bare her op, så så Habsburgers land. Habsburg og sådan Nej, det er kedeligt. Find på noget nyt. Og så fandt de kraftet mig på noget nyt. Øh, russerne har med al sandsynlighed for deres øh, iranske allierede, der jo finansierer Hamas, til at presse på for at genstarte den der frygtelige konflikt, krig, overgreb, folkemord, du vælger bare det ord, der passer bedst med din social medieprofil, for at stresse amerikanerne så meget som muligt op mod deres valg, så støtten til Ukraine, der begynder at vakle. Og igen, så udstiller vores vægelsen omkring konflikten i Gaza bare i absurd grad hvilke privilegier vi har her. Altså, det danske folketing har i den her uge nedstemt et borgerforslag om at fordømme Israels overgreb på civile palæstinenser. Og undskyldningen for at det ned, var for flere politikers side, at, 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 at det ikke var formuleret rigtigt. Okay, okay, men altså... Det er jo... Det, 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 det er jo altså det er svært at det er ikke rigtig af, hvor fucking barok det er, at der er bare et absurd antal rigtige mennesker, der dør hver dag, og de er sådan, at, nej... Nej, nej, jeg vil gerne fordømme det, men du har sat komme, det forkert? Altså, hvad? hvad? Jamen, jeg er ikke bare rigtig nazist, jeg er også grammatik nazist. Og endnu du det her, den går præcis den modsatte vej også. Præcis den modsatte vej også. Fordi et af argumenterne for at nedstemme borgerforslaget om at fordømme øh, Israels overgreb på civile palæstinenser, var nemlig, jo det samme argument, som blev brugt ret tit i FN-samhængen, nemlig at de tekster ikke også fordømmer Hamas. Hvorfor gør de ikke det? Jeg forstår det simpelthen ikke. Why would you do that? Hvor, er, er, hvor svært er det? Hvor svært er det? Hold op med at bombe civile personenser. Frigiv i de fucking gisler. Du må også bytte rundt om det for min skyld. Jeg er ligeglad. Fri i de gisler. Hold op med at skyde på civile personenser. Det kan altså... Hold op. Altså... Jeg, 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 forstår det ikke. Det, det er ikke to forskellige holdninger. Det er den samme holdning. Hold op med og indgribe civile. Hvis du går op i nogle former for menneskerettigheder, så kan du ikke bare selv vælge, hvornår du slår dem til og slår dem fra, som et eller andet form for ud for nogle arbitrære betragtninger, du selv har lavet derhjemme. Det kan du ikke. Det gælder alle. Også alle dem, du ikke kan lide. Jeg, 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 jeg er så træt af det Nej, den konflikt. Det er da faktisk meget simpel. Nej, altså, det er da simpelt for dig, øh, med din fucking det par haver, der hopper fra social aktivistisk sag til social aktivistisk sag, som om det var bare nede i kødbyen. Men for rigtige mennesker, ude i rigtig virkeligheden, lidt smule avanceret. Det er så frustrerende at se mennesker i det her land, øh, på tværs af politiske skæld. Det, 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 det er fuldstændig løsredet for politisk holdning. Men ikke være bevidste om det privilegium, der er at kunne tilføre andre landes konflikter til os selv som en identitet det bliver en del af folks identitet, hvor du har en t-shirt eller sådan noget, og så har de sat skyklapper, der passer til, og så hører det bare ud over at det. Og det er så privilegeret. Ligesom når man ser de der politikere, der er helt op på den høje klinge, lige så snart der er noget med antisemitisme, så er de bare helt op med det samme. Racisme generelt, ikke et pip. De siger ikke Og, den der modsat også, det gælder, den, har, den fungerer fuldstændig med modsat foretegn også. Folk, der er helt op på den helt høje, du ved, antiracistiske klinge hele tiden. Men lige så snart man hører noget om antisemitisme og problemer med overfald på jøder her i Danmark, bare så er der bare helt stille. Ej, men altså, kan vi ikke alle altså sammen godt blive enige om, at i løbet af den her jul, der tager I jer alle sammen lige gennem sammen. Kan vi ikke blive enige om det? Glædelig jul! Blev, blev jeg lige den fuld onkel til en familiejule der havde drukket for meget, og lige pludselig sagde præcis, hvad han tænkte der. Jeg, jeg, jeg tror, jeg, jeg har været for længe på internettet. Umiddelbart. Okay, kan vi ikke... Altså, lige meget om du fejrer jul eller ej, så får vi alle sammen en pause nu. Lige hvor det hele lige skifter tempo en lille smule. Og det kan vi jo så have alle mulige forskellige konfliktede følelser omkring. Men kan vi ikke i det mindste alle sammen, når vi lige sidder og har noget fred og ro, lige tænke over, hvor vildt et privilegium det er, at vi bor i en så fredelig del af verden, at vi har mulighed for i god ro og orden at tage stilling til forskellige ting. Vi er så heldige at bo et sted, hvor vi faktisk kan tillade os at have nuancerede holdninger til alle de her meget avancerede ting. Det, det kan vi faktisk tillade os at have, og det er jo næsten at misbruge det, eller, eller, eller pis på folk i de her skrækkelige situationer rundt omkring i verden bevidst at vælge en unuanceret holdning. Altså det det ville være pissesundt hvis vi altså bare lige var bevidst om det ansvar. Vi, vi, har, muligh vi har mulighed, vi har for lige at stoppe op, det tænker sig om, lige korrigere vores synspunkt en lille smule og så ret på det hele tiden. Det privilegium har vi her. Når vi sætter os ned i de næste dage her og er du ved at tilfredse og øh, taknemmelige for alle de små ting skal vi bare også nogle gange huske at være taknemmelige for de helt store ting. Kan du have en rigtig god uge og rigtig glædelig jul. Og bevare min bare røv, mand.